Hej og velkommen til. I dag vil vi prøve at vise jer, hvordan man dividerer med ballonmetoden. Og ballonmetoden er en lidt anden metode, en anden måde at dividere på standardmetoden, som I sikkert allerede kender, hvor man dividerer ind i tallet, og der er nogle elementer og sådan noget. Den her er en lille smule anderledes. Nu har jeg lavet den elektronisk her. Den er klart nemmest at lave på papir i hånden. Det er lidt hurtigere at tegne en ballon, ellers tager det alt for lang tid. Så den anden skal gøres på papir. Nu gør jeg det bare lige her for en god ordens skyld. Vi har et divisionsstykke, som hedder 645 divideret med 5. Jeg ved allerede nu, at det giver 129, for jeg har regnet den ud. Men nu viser jeg lige, hvordan man kommer frem til det med ballonmetoden. Så det man gør, det er, at man tegner en ballon. Eller noget, der ligner en ballon. Og det er jo sådan en cirkel med en streg på den ballon. Og så er der en streg mere. Den her streg hernede, den symboliserer et komma i det tilfælde, at vores divisionsstykke bliver et decimaltal. Og så skriver man det op sådan her, at inde i ballonen, der skriver man det tal, man dividerer med. Og ned langs ballonsnoren, der skriver man tallet, som skal divideres. Og det her tilfælde er 5 og 645. Det der så sker nu, dobbeltklikker lige, så jeg kommer ind i min tegning, så jeg kan skrive på den. Det er, at man jo skal dividere 5 op i det her. Så det man starter med, det er at spørge sig selv, jamen 6 hernede divideret med 5, kan vi det? Ja, det kan vi godt. Det kan vi én gang. Er der en rest? Ja, det er der. Der er en rest på 1, fordi 5 gange 1 giver kun 5, og vi havde 6, så vi har en ekstra, og det er resten. Og resten, den skal man sætte ned foran det næste tal, og det er faktisk hovedreglen, når man dividerer med ballonmetoden. Resten ned foran det næste tal, og det er det jo i alle divisionsmetoder, man skal huske at have resten med. Jeg sætter den rest, vi havde 1 på 1, ned foran. Og så står der jo egentlig 14 nu. 14 divideret med 5, det kan jeg godt, det er 2. Så har jeg brugt 10, fordi 2 gange 5 er 10, så har jeg en rest på 4, og den sætter ned foran det næste tal, som var 5. Så står der 45, divideret med 5, det kan jeg godt. Det er 9. Og så har man faktisk lykkes nu, fordi den gik op. Der var ikke noget flere, der var ikke mere rest, vi skulle ned foran. Så jeg trykker gem lige nu, så min tegning kommer tilbage. Og så giver det her stykke faktisk nu 129, som vi skrev her. De to nuller, der står hernede under kommaet, det er nogen, der har sat der. Hvis den nu havde stået 46 her, så har vi fået en rest, vi skulle have haft nede foran her, så har vi fået decimaltal. Men det kommer der et eksempel på nu. Hvis vi tager et eksempel, som ikke går på, vi får resten med hernede, så kunne vi fx sige 423 divideret med 6. Det ved jeg, det giver 70,5. Jeg kan lige prøve at vise jer, hvordan det gør det. Herinde igen har vi tegnet en ballon. Vi har sat det tal, vi skal dividere med, ind i ballonen, og tallet, som det skal divideres op i, står nede langs ballonsnoren. Så jeg skal starte med at spørge mig selv, 4 divideret med 6, kan jeg det? Nej, det kan jeg faktisk ikke, fordi 4 er ikke nok. Så jeg skriver lige et 0. Man behøver ikke at skrive det 0 her. Jeg gør det bare for en god ordens skyld. Det gik ikke op. Så de 4, jeg har herover, det er faktisk en rest nu, som jeg skal have ned foran. Det er næste tal. Så står der 42. Kan jeg dividere det med 6? Ja, det kan jeg. Hvor mange gange går det op? Det går faktisk op 7 gange. Og det gik faktisk helt op. Så det vil sige, at der ikke er nogen rest lige nu. Der er ikke nogen rest, jeg skal sætte ned foran 3-tallet. Så nu skal jeg spørge mig selv. 3 divideret med 6, kan jeg det? Nej, det kunne jeg faktisk ikke. Det gik op 0 gange. Men der var en rest nu, og den hed 3. Den skal jeg sætte ned foran mit 0 hernede. Og så skal jeg så spørge mig selv nu. Har jeg noget, der kan gå op? Ja, det har jeg faktisk. 30 divideret med 6, det giver 5. Og så er jeg faktisk færdig. Nu kan man se, at det giver 70,5 der. Husk den der streg, det er et komma. Tryk lige gennem og luk. Så det her, det giver faktisk 70,5. Og det er jo så 70 her, komma streg og 5. Så det giver 70,5. Så det her, det er sådan en lidt mere billedagtig metode at dividere på. Der er nogen, der synes, den er fantastisk, og nogen vil hellere bruge den lidt mere logiske metode. Men den er i hvert fald rimelig simpel at bruge. Prøv den derude, jeg synes den er rigtig god. Husk reglen. Sæt resten ned foran næste tal. Den er vigtig at huske på.
Og det er også vigtigt at huske, tegn den her i hånden. Ellers så synes jeg, at den er rigtig, rigtig god. Hej hej.